Velkommen til endnu en video i min serie her omkring AI, og også at gøre AI mindre kunstigt, som jeg kalder det. Måske har du set min basisvideo omkring, hvad AI er for en størrelse, ellers kan du se det på min blog, den der hedder YesBlog her. Du kan scanne QR-koden ned i bunden her. Måske har du også set min video, der introducerer lidt til AI-værktøjer sådan generelt. Men den her, den vil gå dybt ned på en af værktøjerne, nemlig det værktøj, der hedder Sono, som man bruger til at lave musik, og som jeg har brugt til at lave musik. Så det er den, jeg vil bruge lidt tid på at gennemgå her med et konkret eksempel. Lad os komme ind i værktøjskassen. Så hvis vi lige prøver at gå ind i værktøjet her, og kigge på den her, så skal den lige have lov til at starte selvfølgelig. Og som du også måske lader mærke til på den første slide der, så er der en QR-kode, så du kan sådan set gå ind og scanne selv, og gå ind og lege med det efterfølgende. Det vil jeg anbefale dig, fordi det er netop tanken at gøre AI mindre kunstigt og bruge det i praksis. Her kommer man så til sådan et lille skærmbillede. Jeg har så oprettet mig som bruger, så det skal du selvfølgelig også gøre, hvis du vil gøre det, og det er gratis, og så videre. Hvis man gør det fornuftigt, så er alt gratis faktisk. Men det den faktisk beder om, det er, at man skal sådan set komme med nogle lyrics eller nogle tekster. Og det kan man, de tekster kan man lave mange steder. Man kan gå ind i ChatGPT for eksempel og sige til den, det jeg gør her. Skriv en sang på 4 vers om livets faser med udgangspunkt i Valdes 4 årstider. Det er bare en idé, jeg har fået til en sang, jeg kunne lave. Det beder så ChatGPT, som du måske så i min første video, til ligesom at lave en tekst på. Så det lader vi den lige gøre her. Og her har vi så ChatGPT's forslag til nogle tekster her. Den kopierer jeg så lige her. Jeg skal finde ud af at ramme de rigtige taster her. Går lige igen her. Og hvis vi kender Vivaldis 4 årstider, så er det jo det der med forår og efterår og så videre. Sommer og så videre. Og den har jeg så bedt den om at lave ligesom en udgave af, som videre livet. Så det kan nu gå vi tilbage til Sono, som jeg var inde i før. Og siger til den nu, har vi så fået nogle tekster til at ChatGPT til at hjælpe os med. Så sætter vi ind her. Sådan der. Så siger vi til den, så kan man vælge, hvilke stiltyper man vil have. Altså hvad skal det være for noget slags sang. Vi kan sige, at vi laver det som et pop-nummer. Sådan der, og man kan gøre alt muligt andet også. Nu tager jeg den rettesætte udgave her. Og så trykker man sådan set bare create. Og så med at lave den her sang ud for den her tekst. Du har nok ikke haft nogen chance for rigtig at se teksten, men det vil jeg vise dig lige om lidt. Det tager lidt tid, og i forhold til den her video, så jeg ikke bruger al jeres tid ved det, så har jeg selvfølgelig forberedt lidt i forvejen her. Så jeg har sådan set allerede lavet sangen her, så I kan få lov at få en forsmag på den her. Når vinter smelter og solen får magt, spiger vi frem i en legendetakt. Græsset er grønt og varden er ny. Barndommens glæde flyver mod sky. Hver solen står højt og tiden er varm. Vi danser i livet med åbne arm. Drømme får vinger, vi tør og vi tror. Verden er vores, hvor end vi går. Farver, vi samler på år. Hver dag lidt tungere end den var. Vi bygger op. Jeg tror I fik ideen her, men det var faktisk, det tog ikke længere tid, end I lige så, hvad jeg gjorde her. ChatGPT, jeg fik ideen, ChatGPT lavede teksten, og Sono lavede musikken, og man kan vælge alle mulige forskellige genrer. Så det er i sin enkelhed, hvordan man kan bruge Sono til ligesom at lave musik og bruge AI-funktionaliteten til det. Så jeg håber, at det har inspireret dig lidt til selvfølgelig at prøve selv lidt. Og som sagt,
Så kan I scanne QR-koden her, og så kan I sådan set oprette jeres egen bruger, og det er fuldstændig gratis, så længe man gør det samme, som jeg gjorde her. Så med det er du forhåbentlig inspireret, og håber du har lyst til at se nogle af mine andre videoer.